Vinterjul, sommerjul, og så har vi en regning. Kom ind. Det var jo julemanden. Ja. Har du pakker med? Nej, ikke i dag, lille kørelærer. Hvorfor det? Nej, jeg havde jo så travlt med at komme fra Grønland, og så fløj jeg jo i de højere luftlag i kernen, og fyldt op med pakker og det hele, og så kom der en af de her falske julemænd, jeg tror han var fra Polen. Og hvad så? Ja, han kom lige under mig, og i det jeg gik ned fra de højere luftlag, så ramte jeg ham og bang, sagde det, og så røg vi ned på taget af politistationen her. Men det var jo skrækkeligt. Ja. Det vil sige, du kom op fra og skulle, altså højere op fra. Ja, det gjorde jeg. Ja, så er du også højere vigepligt. Ja. Og hvad sagde betjenten så? Ja, han sagde, at de var nødt til at inddrage mit kort. Men du er jo skrækkelig. Hvad så med de sidste pakker og så tilbage? Ja, den kan jeg ikke komme ud med. Og så var det, jeg ville høre, om du kunne hjælpe mig med et kørekort. Det skal vi da have bragt i orden. Ja. Har du nogle papirer med for politiet? Ja, det må gerne være et til kerne med 8 rensdyr. Jamen kom ind, julemand. Lad mig få de papirer der. Tak skal du have. Ja, det er jo egentlig sjovt at stå her med julemandens papirer. CPR-nummer. Er du født den 24. i 12. 1136? Ja, det stemmer nu. Tak skal du. Og dit navn, ja, det har man heller aldrig tænkt på. Du hedder jo egentlig Julemand Rudolf Nordisen Asabakit Inuit. Ja. Tak skal du. Det vidste man jo ikke. Og din mor, hun hedder Juliana Asabakit Nordisen Inuit. Ja, det stemmer nu. Men der fremgår ikke noget af din far. Hvad hed han? Han hed Poul Jensen. Nå ja, okay. Og så står der her, du søger om at generhverve mekane med op til 8 rensdyr. Ja. Ja, den kan jeg sgu ikke lige klare. Den bliver svær. Har du styr på sådan en? Nej, det er sådan en snor tømmer. Ja, har du ret i. Men det handler om, det er jo også bare, at du får det gyldne stemme. Ja, så vi kan komme rundt. Jeg vil komme videre med de pakker, det er jo sidste dag i dag. Ja, det er også sidste dag, så det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Puh, har du været på, jeg kan se herinde, der bliver der spurgt om, når man skal generhverve til Cannes, så skal jeg spørge om du har været på glatbanen. Ja, det kan man faktisk godt sige. For jeg har fløjet de første 5.000 kilometer over indlandsisen i år. Ja, det var noget. Ja, den kan vi sgu godt bruge. Den får altså stempel der. Hvad med... Nu tænkte jeg, når vi snakker så meget om i fjernsynet med... Ja, den er jo med, hvad hedder det... At dyrene herhjemme, de har det faktisk lidt dårligt med at der ikke har været noget frost. Hvad med rensdyr? Det er jo første gang, jeg har fået snakke med julemanden. Ja, altså med rensdyrene har det gået godt så lang tid, at vi har været over Grønland. Men lige så snart man kommer herned over Europa, så er der så skrækkeligt varmt, og det er regn og hele tiden. Jeg har faktisk haft i tankerne, om jeg skulle skifte rensdyrene ud med eksempelvis vandbøfler. Men nu har jeg så... jeg er også glad for min rensdyr, men de har fået sig en omgang maveforkølelse. Ja, så... Det kan man så... Jeg ved, at man giver dyr, der giver man amerikansk olie, kan man ikke det med rensdyr? Jo, det har jeg også prøvet, men det er jo ikke godt, når man sidder bagved. Nej, det kan godt være noget rigtig lort. Ja. Men hvad gør man så? Ja, jeg har været nødt til at have en paraply med. Nå ja, selvfølgelig. Nå. Jeg skal så også sige til dig, julemand, at det er jo ikke gratis at få kørekort. Når det er det ikke. Nej, jeg kan altså se, altså hvis man siger rensdyr, det kommer altså til at koste dig 5.470 kroner plus moms. Ja, nu har jeg har jo ikke nogen kontanter på mig. Jamen, så har du vel et dankort? Nej, det har jeg ikke, men tager du julekort? Ja, det kan vi godt. Jeg har sådan en slæde, du ved, man lige kan. Ja. Ja. Jamen, julemand, jeg tror jo altså, at vi kan nå det. Kan vi det? Ja, fordi du har jo egentlig
du har jo egentlig opfyldt det hele. Så lige med nogle færdselstavler og noget, der kan jeg da så lige spørge dig om, hvordan siger man egentlig, at rabatten er blød på grønlandsk? Ja, det ved jeg ikke. Det er soft ice. Ja, det skal du lige huske. Ja. Jeg kan se, du har jo også en tavle med et rensdyr på. Ja, det er den der oppe. Ja. Så der er jo nogle af dem, jeg kender i forvejen. Ja, så du skal altså huske det højere vigepligten. Du kommer højere op fra, ja. Men jeg kan da kun sige, at det har været en ren fornøjelse at være sammen med dig. Ja, i lige måde. Det er en ren fornøjelse. Ja, så vi kan godt nå det. Ja, kom du bare der, julemand. Så blev det jo en god jul alligevel. Ja, det blev jo en dejlig jul. Ja. Og kan du have en god jul, lille køler? Ja, tak. Og hils familien. Ja. Og husk at sætte risengrød op på loftet. Ja.